Nå, okay. Henrik. Og de fik. Det der kryds, der er midt på skærmen. Og endnu en headshot. Ah, fuck. Og det er one-shot. Ah, pis. Satans også. Headshot. Double kill. Triple kill. Multi-kill. Headshot. Double kill. Headshot. Triple kill. Multi-kill. Double kill. Headshot. Au, Henrik. Det er fuldstændig. Havde du ikke skudt det, så havde jeg skudt dig. Jeg er ramt af låret. Kylling. Jeg kan ikke få mit åben nu, Lifty. Den har bare valgt åben til mig. Jamen, det har min også. First kill. Hold da kæft, hvor hurtigt jeg ved. Double kill. Au, Henrik. Er det så? Ja, det er sådan en basket, mand. Headshot. Double kill. Henrik, du kunne have skudt mig med en pistol, og jeg var stadig for død. Den burde du tage skade af. Ah, lidt. Godt ramt, Henrik. Henrik, blandt dig udenom. Den havde jeg sgu ikke set, den der. Og jeg fik dig af mig, det kan jeg. Ja, det tænker jeg. Fuck! Double Jeg blev kill. lidt forfra. Triple kill. Au! Hvor skal det? Nå. Jeg nåede lige at se det ud af øjenkrogen. Det var så ikke nok. Headshot. Double kill. Det der, det var unfair, når jeg ikke... Headshot. Double kill. Headshot. Det er Villegård. I skal lige ramme ham først. Double kill. Nej! Humiliation. Det her heller ikke. Jeg skulle lige væk, der var jeg 11 HP tilbage. Ramte jeg dig? Jo. You got it.